skal tage det blå skolelåg af. Det skal vi sådan set ikke bruge mere. Og så skal vi have sat den her doseringspipette på og spænde den fast her. Så vi fylder 2 liter vand i spanden. Sådan. Så skal vi have sæbe i. Og nu har vi puttet den her på, og der skal vi bruge 5 ml til de der 2 liter vand. Så skal man trykke på den her. Så skal man trykke til åbenbart, fordi så kommer der op. Så er der 5 ml her. Så kan jeg tage proppen af, og så kan jeg hælde de 5 ml i. Mere skal der ikke i, og der skal ikke mere i, fordi ellers kommer vi til at sæbe tingene ind og kommer til at sejle rundt i sæbe. Nu er vi klar til at lægge vores klud i. Engangskluden til mokken. Ned i blød i den. Kludene til at tørre de andre redskaber af, det er det samme vand, vi bruger til dem. Den her, når den er våd, så sætter vi den fast på vores mobbeting her. Den skulle gerne velcro fast. Sådan. Og når den så er smadret våd, det gør vi lige op. Kluden her, den passer til vores mobbe, som nogenlunde. Og så skal det her velcro jo gerne lige, skal den gerne sidde fast på det. Og når den er smadret våd, så skal vi ikke bare, så starter vi ind i midten på airtrækken. Og så kører vi lige en gang op og gør den våd. Og når den så er våd, så kører vi lige frem og tilbage her. Det er jo det samme princip på den store airtræk som på den lille her. Fordi vi skal gerne lade være at gøre den alt for våd, og vi skal gerne lade være at lade der være alt for meget sæbe i. Fordi så bliver det jo håbløst for de næste at bruge. Den skulle gerne tørre hurtigt. Så er vi klar til næste redskab med den her. I har fået nogle viskestykker også, og nogle har nogle gulvklude. Hvis det er, at man nu laver alt det her, så kan man bruge stykkerne til lige at tørre efter med, så ikke man laver store søer rundt omkring.